Jeg vil simpelthen til at cranky i dag. Vi har matematikprøve. Hold lige kæft. Så blev jeg meget distraheret over første spørgsmål. De spurgte mig, hvad er... Selv når det handler om William, afbryder du, Stine. Der er Rikke. Nej, det var ikke. Nej, hold nu kæft. Jo. Nej, okay. Jeg skal bare stille nu. Du giver mig hjertestop efter. Ja, jeg tænkte også. Så spurgte de mig på det første spørgsmål. Hvad er 25% af 100? Hvad er 25% ud af 100%? Og det var bare et snydespørgsmål over alle grænser. Alle ved det 3. Men min lærer, han havde ikke selv lige regnet den ud. Det havde han ikke. Så han sagde, at det er forkert, William. 25% ud af 5, eller ud af 100%, det er 25%. Så sagde jeg, nu er det kraftedeme, der er nok. Skal jeg tage en helikopter og masse op i din røv så hurtigt, at du brækker du ud over det hele, og så kommer der babymos op i din røv. Jeg blev skræmt, gjorde jeg. Det var som om, der fløj en flok duer lige i mit hoved. Men det gjorde det jo selvfølgelig ikke, vel? Men det var bare sådan. Jeg kender ikke nogle gange. Eller ligesom brudt ud, men har lige slået sådan stjerner og... Nå, lige meget. Back to the point, back to the... Min far har fået nyt arbejde. Han er blevet legemorder. Find det derovre. Vi er igen klar igen. Han er blevet legemorder. Han har så fået til opgave at dræbe mig. Komisk historie. Serie. Hvorfor danser de hele tiden? Nå, serie. Jeg bliver stresset. Ham, der står bag alt legemorder i serien. Han hedder Timothy. Han er en flink. Det er han. Men nu er det, at jeg gik over, og så slog jeg ham. Det er fordi, han sagde, at han buller i næsen. Og hvis der er nogen, der siger det til mig, skal jeg godt sige, så siger det bare klik fra det ene sekund til det andet. Så altså, der kommer en bus, jeg lige på pause. Pause. Han sagde, at jeg havde en bullermand. Så siger jeg, du lugter Og så var det, jeg gik i stå. Det var der, jeg slog ham og sagde, du lugter af... Jeg slog ham lige i hovedet. Han havde 5 flade fingre siddende i sit bede flæskefjæs. Og jeg var furious. Jeg skulle have været hovedrollen til Fast and the Furious, fordi jeg var så pissehissig. Han kraftedeme sagde, at han buller med i næsen. Så sagde jeg sådan der, nå, og du har måske en skønhedsskønner på røven. Ja, så har du ikke nogen ret til at udtale dig om, jeg har en bussemand i næsen eller ej, og det er alle. Men han var iskold. Så sagde jeg, nå, iskold, hva'? Hvor længe siden er det, du har plukket dine øjenbryn? Det sagde jeg, at det kom på matematikprøven, gjorde vi ikke? Jo. Han ved, det var Hvem gjorde det? Hvem slog mig i hovedet? mig. Jeg ved godt, det var dig. Jeg kan ikke lade straffen gå ud over de uskyldige. Jeg ved godt, det var mig. Du kan stå. Jeg kan ikke mere. Min